Vil jeg sige, at vi nu har den orange Challenger derovre som den sidste i pølsen, og vi vil meget gerne fortsætte. Vi har så 1, 2, 3, 4, vi har 5 biler, vi har en tidsplan, vi skal holde, fordi vi netop skal i gang med noget motorspringning, og så skal kaptajnen bagefter i gang med burnout-konkurrencen. Wow. Og ja, nu så vi, hvad Cadillac kunne præstere i 1955. Her ser vi så, hvad Chrysler-fabrikkerne de præsterede, når vi er nede i 68. Det var jo Imperial, Chrysler Imperial, som virkelig var præsidentbilen hos Chrysler. Sidestykket til Lincoln, sidestykket til Cadillac, var hos Chrysler-fabrikkerne. Det var store, tunge biler, det var voldsomme med motorer, det var alt i luksus, alt i udstyr, alt knapper, alt muligt, alt har vi. Og som jeg tidligere udtalte, så for eksempel den, der sidder her foran forruden, også kaldet Electronic Eye. Det var den, hvis man kørte med langt lys på og mødte en anden bil, som også havde lys på, ja, så fangede Electronic Eye den modkørendes lys, og så blændede den ned på lyset i vognen. Wow! Udover det, så var de fyldt med alt muligt andet udstyr. Jeg er sikker på, at ting som elruder, elsæder, aircondition, servostyring, ja, jeg kunne nok blive ved. Det er Anders Petersen fra Island Cruiser, som er Imperialen her. Og ja, jeg kan se, at der har bare været 2 ejere på bilen fra den var ny. Og jeg kan også se, at Anders han kunne have haft bilen et par uger, og det har sikkert været en nøje uger. Nu kan jeg se, at dommerne de samles foran motorrummet. Jeg ved ikke helt specielt endnu med hvad og hvorfor. Jeg ved, at nede nu derhjemme er så en her. Der ligger en 7,4 liters. Chrysler havde jo deres 47, som kom frem der 67-68. Og 240 var jo de største, som de byggede i kubiktommer. Stort set også det største, de har endnu. Altså havde jo helt Hvem højtaler? Originalt. Automatisk lys og sender. Det er meget selv. Okay. Anders, må jeg spørge om nedblanding og klimaanlæg. Ikke aircondition, men klimaanlæg. 14 dage siden. Ja, den er også smuk. For sådan en gammel bil, har jeg aldrig set. Rummen har jeg ikke rørt. Den er selvfølgelig helt original Chrysler Imperial. Derovre der står, at der er 64.000 miles, og den runde 70.000 miles første uge, jeg kørte i. Det er 88, det er skrevet i rummet videre. Yes, men vi bevæger os stille og roligt igennem de sidste vogne. Vi bliver nødt til at skille lidt med dommerne, og også Skalavanga bliver nødt til nu at oppe så lidt. Jeg kigger lige, så derfor vil jeg skal videre. For nogle af de der nye. Prøv at se bagagerummet, der kan jo ligge en dobbelt luftpres, og så kan man samtidig have toilet og køleskab stående ved siden af. Ja, men tak for kigget.